den 17. oktober 2014. Og om sider, som I måske kan se her i baggrunden, så er jeg faktisk kommet i gang med at styrke den hylde deroppe. Det ved jeg godt, det har jeg talt om meget længe, og det er så først nu, det er blevet til noget. Men det er også fordi, det er altså ikke bare helt enkelt. Fordi den måde, den var lavet på oprindeligt, det har gjort, at det faktisk ikke sådan er helt let at lige finde ud af, hvor pokker man skulle gøre det. Så jeg har altså gået en del og tænkt over det, og det er så først lige for nylig, jeg sådan er blevet helt sikker på, og tænkt, okay, sådan vil jeg gøre det, og nu har jeg en plan, og nu ved jeg, hvad jeg skal. Og jeg er i fuld gang her. Det er slet ikke færdigt endnu. I kan måske se, at der er noget, der sidder nogle skruesvinger, kan I måske se med noget, der er ved at blive lavet her. Eller vi kan lige gå over og kigge på det. I kan se her, der har vi nogle skruesvinger her, ikke, som sådan sidder og holder noget på plads. Fordi det er ikke helt klar endnu. I kan måske se, at jeg har sat sådan nogle hyldeknægte der nedenunder. Og hvor at sagen var også den, at der var et hulrum her, så jeg har været nødt til at på en eller anden måde finde en måde, så jeg kunne ligesom få lavet en jævn bund på den. Det har jeg gjort med en masonitplade. Så skal jeg også have sat en liste på her. Den har jeg stående klar herover til at sætte på. Og ja, der er lige lidt forskelligt mere, jeg skal lave på det. Men altså, om alt går vel, så vil jeg sige så, måske allerede i morgen, er jeg faktisk klar til at begynde at stille op på den hylde. Og det er rigtig, rigtig rart, fordi så får jeg jo også noget af vejen på den måde og stillet væk. Altså fordi det virker meget kaotisk og uoverskueligt, må jeg sige. Altså til trods for, at jeg jo sådan set godt ved, hvad der er og hvad det er, så kommer der sådan lidt en fornemmelse af, hold kæft, der er bare endeløse kasser og kasser og kasser og kasser, og lige meget hvor meget hyldeplads jeg får lavet og bygget og smidt op, så bliver der bare ved at være masser af kasser. Men altså, der bliver jo tyndet ud efter det, i det efterhånden. Så det vil sige, at hver eneste gang, jeg ligesom får lavet noget mere plads og får stillet noget op, jamen så er der også det mindre. Og det der jo så skal være her, det er jo så begyndelsen. Altså mens man kan sige, derinde i den anden stue, der er jeg jo ligesom begyndt med slutningen, kan man sige. Og så bygger baglæns. Den her, den tager vi altså forlæns. Så det vil sige, det bliver 78'erne, der skal stå der. De er pisse tunge, sådan nogen. Så det er også derfor, den skal virkelig være meget, meget stærk, den hylde. Og der må altså virkelig ikke kunne, den må altså ikke være til at flå ned. Altså det skal altså være sådan, at hvis hylden ryger, så ryger hele væggen ned. Fordi at de er meget, meget tunge, de der 78'ere, og samtidig så er de meget, meget sarte og går meget, meget let i stykker, så der skal altså helst ikke begynde at glide for mange hylder ned der. Så det er derfor, jeg virkelig lægger vægt på, at de skal være hamrende solidt. Så det er også derfor, jeg er slet ikke tilfreds med det der, altså der skal gøres mere, for jeg vil være helt sikker altså på, at den falder ikke ned, den hylde. Den skal simpelthen være, så man kan sætte sig oven på den. Ellers så er det simpelthen ikke godt nok. Men det bliver så 78'erne, og så glider den jo så over i anden sektion med underlyden af de klassiske LP'er. Det ved jeg ikke, hvor meget der bliver plads til. Jeg tror 78'erne, nej, jeg tror ikke, de kommer ikke til at fylde hele hylden, det er jeg sikker på. Jeg ved ikke præcis, hvor meget, cirka halvdelen vil jeg tro. Knap halvdelen af hylden. Så det vil sige, der bliver lidt over halvdelen af hylden til at begynde at tænke anden sektion. Og så må vi se, hvor langt jeg når. Og så må trækket jo altså være, og så tage den næste hylde dernede, og så begynde at bearbejde den efter alle kundens regler. Så kan man sige, den er dårligere fra starten og som udgangspunkt end den øverste. Det er noget halvfuskeri, den nederste hylde. Men det må kunne lade sig gøre også at styrke den. Og så er der det at sige til det, at så heldigvis, det der så skal i givet fald skal stå der, det er noget, der ikke er lige så tungt. Det er noget, der, altså det er ikke noget, der vejer lige så meget som det, der skal stå på den øverste. Så altså derfor så
så kan den altså godt klare sig med at måske lige være knap så stærk. Selvom altså, den skal styrkes og styrkes rigtig meget, men altså måske ikke helt så meget som den øverste. Det er der ikke behov for. Så sommeren er det. Det er blevet den 19. oktober, og ja, nu har jeg stort set lavet, hvad jeg kunne lave af forstærkninger på den. Man kunne godt lave en lille smule mere. Det har jeg overvejet, skal ikke, og tænkt, er det nu nødvendigt? Altså, jeg må indrømme, jeg er lidt bange for, om det er godt nok, det jeg har gjort, om den holder, men altså, nu begynder jeg sådan stille og roligt at stille op, og jeg har jo ingen fysisk mulighed for at bare tage det hele og lige sige slam op, så det vil sige, det kommer op lidt af gangen. Og det mindste tegn på, at den begynder at give efter, så stopper jeg selvfølgelig lige med det samme, det er klart. Så nu tager jeg chancen og ser, jeg ved, om det her er godt nok, og om det kan bære. Og det håber jeg jo, fordi at så skal lakken ligesom op, og så skulle den jo gerne have sin faste og blivende plads der, hvor der egentlig ikke, helst ikke skal pilles for meget ved den. Hvor det kun er ved helt særlige lejligheder og af helt særlige grunde, der skal pilles ved den. Og ellers skal den bare stå, fordi at hvis man bare skal have noget i den afdeling ellers, så er der jo netop, det hørte I om for nogle måneder siden, den her kasse med overspillede 78'er på kassettebånd, og hvor I jo også for et par måneder siden alle sammen fik det her hæfte om lak på bånd. Det der begynder med det her grundvisitat med først oplevelse og oplyse. Ja, det fik I jo for et par måneder siden, så det formodes I jo alle sammen at have læst på nuværende tidspunkt. Og det er, jo, det er jo faktisk noget af det første skriftlige materiale, der er til arkivet. Og det er jo sådan en slags introduktion, og det er jo også derfor, jeg bruger det grundvisitat. Ikke? Og hvor jeg netop holder den der lidt lettere tone, går ikke så langt ind i fortolkningerne, men holder den sådan lidt på hyggesnaksniveau. Selvfølgelig kommer der nogle faktuelle oplysninger og sådan noget, men altså derfra så til at gå langt ind i nogle tolkninger, det gør jeg jo ikke her. Jeg påviser nogle steder, hvor man kan gøre det, eller jeg vil hellere sige, arkivet gør, fordi at det er altså noget, jeg skelner lidt mellem, når det er ligesom arkivets fortællerstemme, og når det så er mig rent personligt. Og altså, der kan der godt være nogle forskelle, og hvor at i nogen sådan, hvad skal man sige, ja, i nogen sammenhæng, der udtaler jeg mig ligesom som privatperson. Og hvor i andre, der står jeg ligesom som arkivets fortællerstemme, hvor der kan faktisk være forskel på de to ting. Naturligvis ikke sådan helt afgørende forskelle, hvor at arkivet siger et, og jeg siger det modsatte, men altså, hvor der i hvert fald kan være nuancer i det. Det er måske tit graden af et eller andet, hvor at hvis jeg som privatperson siger et eller andet noget lort, så siger arkivet måske bare, at det her er et fænomen, der er delte meninger om. På den måde. Men altså, I har jo haft en mulig, glimrende mulighed her med det her for ligesom at lære arkivets fortællerstemme at kende. Altså hvor, som sagt, det er i den lettere, det er ligesom på begynderniveau det her, ikke? Altså, og det er en introduktion, men altså stadigvæk, så er der jo, det er et eller andet sted også, at man lærer arkivets fortællerstemme at kende jo. Altså, og sådan er det. Men nu begynder jeg simpelthen at stille det her op, og jeg... jeg er så urolig. Altså, kan det bære det her? Eller skal den have et par ekstra forstærkninger? Men altså, nu tager jeg chancen, altså, fordi nu har jeg gået her i flere dage og bare rodet og ravet med den hylde. Jeg vil jo gerne have det op, så jeg begynder at stille op. Og hvis der kommer det mindste tegn på, at så stopper jeg selvfølgelig øjeblikkeligt. Så det bliver meget, meget spændende nu. Det er virkelig meget, meget spændende, det her. Så sådan er det.
Nu er det faktisk et lidt stort øjeblik, fordi nu står hele første fraktion deroppe, og der er altså intet, der tyder på, at hylden ikke skulle kunne bære den. Og som sagt, det er det tungeste. Og det, der også er lidt glædeligt, det er, jeg tippede jo her den anden dag, at den ville fylde knap halvdelen. Den fylder ikke mere end lidt over en tredjedel, så det er jo en lille fraktion faktisk. Altså, det er jo kun lige de der godt og vel 178, og så lige hæftet og kassen der med bånden, og andet er det jo ikke. Så altså, I kan se her, jeg skal lige prøve at vise jer, om jeg kan vise det, så I kan se det rigtigt. Prøver jeg på. Kan I se noget her? Hvis det ikke er rigtigt, hvis jeg gør sådan her, så kan I måske se noget sådan der. Nu kan man vel se det, ikke? Altså, der står det. Og så se, der hedder under lyden, som jo altså anden fraktion begynder med. Den står op på loftet, så den skal lige op og hente. Og der er nogle ting, der skal lægges ned i, som ikke lige er lagt derned og sådan noget, så den skal jeg lige have pakket færdig, så det bliver altså det næste, jeg skal. Men altså stadigvæk, selvom den kasse så står der, så tror jeg faktisk ikke, vi er nået helt ud til midten endnu på det tidspunkt. Så det vil sige, der bliver faktisk en pæn stribe, hvor jeg kan begynde at stille de klassiske LP'er op. Og det vil sige, det bliver en rigtig god begyndelse på at faktisk få gjort noget af det her klar. Så må vi bare se, hvordan det går. Jeg er glad for det der med, at hele første fraktion er stillet op, og at hylden til synligheden overhovedet ikke på nogen måde har givet sig. Den er ikke engang knaget den mindste smule. Og der er ikke noget med, at den begynder at bøje på midten eller noget. Der har ikke været det mindste tegn på noget som helst. Så det er jo helt vidunderligt. Så nu hedder det bare anden fraktion. Og så skal jeg lige se, hvordan det går. Så er det.